Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der vil jeg snakke om, ja, det ved jeg ikke, bare om et eller andet. Om hvad jeg har lavet i weekend, selvom det kun er lørdag, men jeg har lavet en masse i dag. Som sagt bor jeg i Fredericia, og i den her uge har der været sådan noget krammer, eller i den her weekend har der været krammermark. Ha, McDonald's. Jeg vil lige fed. Og der har jeg selvfølgelig købt nogle ting. Og det første, jeg har købt den her på, det er sådan en kangaroo-mi. Og det er en K-version. K-misk. Og så har jeg købt den, der ligger her. En minion. Nøglering, og den er fucking sød. Jeg elsker den virkelig. Og så har jeg den her, der ikke har noget strøm. Men det er en oplader. En Bluetooth speaker. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt. Ej, den sker. Fuck. Sådan der. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt, men det er lige meget. Og så har min forældre købt sådan nogle her til mig. De smager fucking godt. Jeg har det her unge af. Ej, ikke på min computer. Det er sådan noget, når jeg kiks med chokolade og noget mælk i. Det passer godt til mig, for jeg er en ko. Ha. Om. Og jeg har stadig sådan her. Jeg tænkte snart, jeg vil lave en købe en masse ting ind, og så lave en taste-test. På alt muligt sigt, det kommer noget, jeg har smagt, men det kan være noget, jeg ikke har smagt. Så hvis I gerne vil have det, så skriv den ned i kommentaren. Eller like den her video. Og nu smasker jeg sikkert. Det var alt for den her gang, og så ses vi på et andet tidspunkt. Hej hej!